Ja, Danmark. Vi kommer til Vejle. Roskilde. Horsens. Skjern Bank Arena. Aarhus. Det er Esbjerg. Frederiksberg Hallerne. Varde. Det er Jyske Bank Arena. Det er Næstved. I Sønderborg. Til Ikast. Gørling. I Viborg. Det er Odense. Det er Sjøstebro. Frederikshavn. Det er Slagelse. I Gigantium. Ses i Danmark. Oplev et show i verdensklasse, når DGI's verdenshold giver show i april og maj. Køb billetter på verdenshold.dgi.dk.